Jeg hedder Peter Humaydan. Jeg er 59 år. Jeg er professor ved Aarhus Universitet, og samtidig er jeg klinisk forskningsansvarlig på fertilitetsklinikken i Skive. Mit professorat er i det, der hedder reproduktiv endokrinologi, det vil sige forplantningslære. Lå det i kortene fra starten, at du skulle være læge? Nej, det lå faktisk ikke helt i kortene. Det gjorde det ikke. Jeg havde en idé om først, at jeg skulle være kant med i engelsk, fordi jeg havde noget, en gammel onkel, som var lektor, og ham så jeg meget op til. Men da jeg havde prøvet at være på universitetet i 4 uger, og var inde og høre et PhD-forsvar, som gik ud på, hvor mange gange man brugte artiklen The i et skuespil af Shakespeare, så sagde det mig selv, at det her, det var altså ikke noget for mig. Jeg er alt for konkret til den slags. Og der bestemte jeg mig for, at jeg ville hellere læse medicin i stedet for. Det er alligevel noget at skifte fra engelsk til medicin. Det er ikke alle, der tager det spring. Var der ingen betænkeligheder ved det? Nej, der var faktisk ikke nogen betænkeligheder, for det var en stor nysgerrighed, og for mig var det også vigtigt at få afklaret, at det andet, det engelske, ikke bare var en eller anden fascination, som ikke holdt. Og det opdagede jeg jo så, det var. Og så tænkte jeg på, jamen, jeg må have noget, som er reelt, og noget, som har måske kan gavne menneskeligheden også, og mig selv selvfølgelig. Havde du de store tanker fra starten, altså noget med at gavne menneskeheden? Nej, det havde jeg ikke. Jeg havde bare en idé om, at jeg godt kunne tænke mig at uddanne mig til at blive en dygtig håndværker. Og det synes jeg egentlig er basis for al forskning. Det er et håndværk, altså et godt håndværk, hvor man laver et rigtig fint arbejde og sætter nogle store krav til sig selv. Og det leder så måske, hvis man er heldig, meget af det er jo tilfældigheder, frem til at komme ind i forskning også. Kan du huske, hvordan du så oplevede mødet med det medicinske univers på universitetet dengang? Ja, det kan jeg godt huske. Det var selvfølgelig med meget stor respekt, og man så alle de her overlæger og professorer. Jeg kan tydeligt huske, det var på Rigshospitalet, og vi var blandt andet på hudklinikken, hvor vi gik i en lang snor bag professoren, og lige bag ved ham, der gik så en sygeplejerske med et håndklæde, så han kunne afvaske sine hænder fra patient til patient. Så man kan sige, så sent som der i slut 70'erne, der var det jo faktisk sådan der. Så jeg nåede lige at være med til at se det her gamle professorale, som jo absolut ikke ser sådan ud i dag. Og i dag er du jo så fertilitetslæge. Hvordan kom den her interesse for fertilitet og fertilitetsbehandlinger ind i din verden? Det var faktisk igen, først læste jeg og var slet ikke forskningsorienteret. Igen er det der, for mig var det vigtigst at have et håndværk. Og det blev så meget personligt, fordi vi havde selv et stort ønske om at få børn, og prøvede i rigtig mange år, faktisk 8 eller 9 år. Og i løbet af den periode endte det med, at jeg afsluttede mit speciale i Sverige på Universitetsklinikken i Göteborg, og kom i kontakt med en helt ung kollega, hvis far var professor i fysiologi. Og denne her person, han var ekspert i akupunktur. Og det her var på et tidspunkt, hvor man jo forkastede alt, hvad der hedder alternativ medicin i Danmark. Men i Sverige havde man allerede set, at der var jo altså noget af det her, som så ud til at virke, og man havde bedrevet altså rigtig forskning. Forskning på rotter, forskning på mennesker, og det stod han for. Og det fik jeg egentlig stor respekt for. Og i den forbindelse kom jeg til at tale om akupunktur, for hun havde selvfølgelig lært akupunktur af sin far, og hun kom hjem til os og sagde, jamen hvordan har I det ellers? Vi var lige flyttet til Sverige. Ja, vi synes jo nok, det var lidt trist at flytte derop, og jamen, der er ikke nogen andre problemer. Og vi kom ind på barnløshedsproblematikken, og så sagde hun til mig, nu sætter jeg lige nogle nåle på din kone her i aften, Peter, og prøv at se, det er meget simpelt. Jeg viser dig, hvor du skal sætte dem, og nu sætter du dem så 2 gange om ugen de næste uger. Og det gjorde jeg så, og efter 1½ måned var min kone gravid, og det var jo en meget, meget mærkelig oplevelse, når man har prøvet alt i rigtig, rigtig mange år. Det gjorde så, at jeg tænkte, jamen der er mere mellem himmel og jord, og det kunne være utrolig interessant at gå ind i forskning på, hvad er det, der gør, at æg sætter sig fast, og de ikke sætter sig fast. Ja, fordi akupunktur, det var vel nærmest sådan lidt blevet betragtet som en pseudovidenskab inden for lægevidenskaben dengang. Gjorde det ikke det? Det er fuldstændig rigtigt, men igen, Sverige har hele tiden ligget 10 eller 15 år foran os, så man kan sige, vi var i Sverige dengang 15 år foran, og der så man på
frem for alt akupunktur med alvorlige øjne, fordi man kunne se, man kunne måle forskellige endorfiner og stresshormoner, hvordan de blev påvirket af de her nåle. Så derfor sagde man, jamen der er mere mellem himmel og jord, og lad os kigge på det med videnskabelige briller, sådan så at vi kan få forkastet noget af det, der ikke virker, og måske tage noget af det, der virker til os. Men er det den her oplevelse med akupunktur, som bliver en slags point of no return, hvor du siger, at det her det er det, jeg skal specialisere mig i, det er det, jeg skal forske i? Det gjorde i hvert fald, at du kan sige, håndværket, som jeg gerne ville lære, oven på det håndværk, der kom der noget, som sagde til mig, det her synes jeg er utrolig interessant. Reproduktion. Og den glæde, som jeg allerede fornemmede, da jeg var i Sverige, når man kunne hjælpe folk, som var barnløse, til at få børn, som jeg også har sagt flere gange, når man stille aftener føler sig trist og ensom, så ved jeg jo, at der er rigtig, rigtig mange mennesker, som aldrig glemmer mig, selvom det ikke står nogen steder, fordi jeg har hjulpet dem til at få deres børn, og jeg får de her kort julekort, jamen, så står der jo også, vi glemmer dig aldrig, når vi kigger på vores børn. Så det ønske om også at sætte sig et blivende spor, det er jo det, vi alle sammen gerne vil. Vi vil gerne gøre det i vores egne børn, men jeg har så også valgt at gøre det i andre folks børn. Og i dag arbejder du så med det på fertilitetsklinikken i Skive, og I har jo nogle ret gode resultater i forhold til behandling af fertilitet. Hvad er det, I kan i Skive, som andre ikke kan finde ud af? Fra vi startede den klinik i Skive, og det er så 15 år siden, der gik vi ud i at se på patienten som et individuelt menneske. På det tidspunkt i både Danmark og Europa, der talte man om standardbehandling for det og standardbehandling for noget andet. Vi gik ind og så på kvindens alder, vi gik ind og så på, om hun røg, vi gik ind og så på hendes vægt. Hvis hun røg, så skulle hun holde op med at ryge. Hvis hun var for overvægtig, så skulle hun tabe sig. På det tidspunkt, og det er altså ikke mere end 15 år siden, der fik vi at vide, at det var uetisk. Det kunne man ikke bede danske kvinder om. Mine kolleger var fra Norge, jeg var kommet hjem fra Sverige. Men det blæste vi nu på. Vi gik ind og screenede alle vores patienter for HIV og for leverbetændelse. Det var heller ikke set før. Men alt det her er jo blevet ganske almindelig god tone i hele Europa nu. Så man kan sige, vi ændrede allerede meget, meget tidligt på betingelserne for at få en offentlig reagensglasbehandling, udelukkende med det formål at øge chancerne for, at patienten skulle blive gravid. Og det viste sig også at holde stik. Det var den ene ting, det var den patient, du får ind. Det næste er så, når du bestemmer behandlingsforløbet, altså den såkaldte protokol, der skal til for at få den kvinde til at lave så og så mange æg af forhåbentlig den og den kvalitet. Der kunne man jo gøre det på mange forskellige muligheder. Det er som at spille, jeg plejer gerne at sige, du kan vælge at spille på et ganske almindeligt gammeldags kirkeorgel, eller et af de der gamle stueorgler, vi havde, eller du kan vælge at spille på det store grand piano. Og der foretrækker jeg at spille på grand piano, hvor du kommer helt ud i begge ender, for det er det, der bliver det sublime. Ligesom når man sidder i koncerten og hører på musikken, så er der stor forskel på at høre på en, der spiller grand piano virtuost, og en, der sidder med stueorglet. Den protokol er jo faktisk opkaldt efter dig, er det ikke rigtigt? Jo, det er faktisk rigtigt, og det glemmer man jo nogle gange, når man sidder på sit lille rum og føler sig ensom. Men derfor er det rart at komme ud og rejse. For nylig var jeg i Ukraine, og efter et af de foredrag kom der så en kollega op og tænkte, åh, nu skal vi så til at snakke om et eller andet, som jeg egentlig ikke havde så meget lyst til. Så sagde man, Peter, jeg skal bare lige sige en ting til dig. Du skal vide, at du har ændret vores liv som klinikere. Og så bliver man bare simpelthen så glad, fordi så kan det ikke blive større. Altså, så føler jeg, at det er lykkedes. Men det opdager du ikke ved at sidde i Viborg. Det opdager du altså først, når du kommer ud og finder ud af, at protokollen hedder dit navn, at alle tager det for givet. Jamen, vi gør det sådan, som du har sagt, man skal gøre. Folk kommer til ens foredrag, og man synes, at man kender folk, om det så er i Mellemøsten, eller det kan være i Østeuropa, så genkender du ansigterne, fordi de kommer tilbage, fordi de vil gerne høre igen og igen og igen. De tror på det, man siger. Du lytter til Supertanker, en podcast fra Aarhus Universitet. Du har jo også blandet dig en del i prioriteringsdiskussionen inden for sundhedsvæsenet, altså for eksempel i forhold til brugerbetaling. Og du har været en stærk fortaler for, at fertilitetsbehandlinger skal være gratis, som de jo ikke var i en periode under den borgerlige regering. Hvorfor er det, de skal være gratis? Jo, for nu er det jo sådan her, at WHO definerer barnløshed som en sygdom
på en kronisk tilstand på lige fod med andre kroniske tilstande som sukkersyge og hypertension osv. Og så mener jeg også, at de barnløse skal have den samme mulighed for at få behandling. Og det har de så altså også fået nu. Men det er rigtigt, jeg er i clinch med selv min egen sundheds- eller min egen hospitalsledelse, også i hele debatten omkring fedmekirurgi, som jo også viste sig, at det jeg egentlig stod for, og også andre selvfølgelig, men det jeg gik ud og skrev, var rigtigt, at det var fejlagtigt at tro, at man bare kunne operere alle mennesker, og så operere sig ud af en problematik. Jeg har set dig citeret for, at du siger, at vi behandler de raske, nemlig de fede, men ikke de syge, altså de barnløse, gratis. Var det en provokation? Vist var det en provokation, du kan nok regne ud. Jeg sad op i Skive og skrev de her breve samtidig med, eller indlæg i debatten samtidig med, at sygehusledelsen sad i Viborg og var ved at gøre sig til det største center i Region Midt for fedmekirurgi. Men jeg gjorde det jo lige så meget med tanke på, det ved jeg vel for de opererede patienter, for jeg havde kolleger, som var i Kuwait på det tidspunkt, som så de her fedmekirurgi opererede patienter og fortalte mig om, at en vis procentdel, og det har man jo set nu, og den er ikke ringe, fik en masse problemer efterfølgende, og det havde man bare glemt at tage hensyn til. Og det ville jeg synes, jeg ville undgå, at de danske patienter skulle udsættes for det samme, altså at man i stedet for sagde, jamen vi skal nok hjælpe dig med fedmekirurgi, men vi må have et minimum af vægttab først, for at du kan gøre dig egnet til kirurgi, og det er jo sådan, som det er i dag. Men kan du godt lide sådan at blande dig i debatten og provokere lidt? Det kan man jo godt få indtryk af, når man læser nogle af de indlæg, du har haft. Jamen det kan jeg faktisk godt. Jeg føler en glæde ved det danske sprog. Jeg elsker ordene, og ord er magt. Jeg synes ikke, at jeg som offentlig bør sidde og skutte mig, gemme mig væk med nogle meninger, jeg har. Så længe de ikke går direkte på tværs eller er uetiske, så synes jeg, at man faktisk, jeg har fået en gratis uddannelse gennem universitetet i sin tid. Det her må være det minimum, som samfundet kan forlange af mig som specialist på det ene eller det andet område, eller som fagperson, at jeg kan ytre mig enten for eller imod, selvom det går imod mainstream. Men man kunne jo også spørge, hvad er det for en rolle, man som fertilitetslæge har i forhold til det ønske, der er fra patienters side om at blive, eller borgers side om at få et barn? Altså er det en rettighed at få et barn i dag, synes du? Nej, jeg synes bestemt ikke, det er en rettighed. Og det er heller ikke den, det er ikke det, jeg ser fra majoriteten af de par, der kommer. De fleste af de par, der kommer, har et rigtig dybfølt ønske om at få børn sammen. Mange har ventet længe, har prøvet selv. Andre har været igennem behandlinger andre steder og vælger så at søge til os på grund af den her mere individuelle behandling, som vi har lagt for dagen igennem mange år. Så man kan ikke sige, at det er en ret, men samtidig må man også sige, at det er jo ikke kun parret, man hjælper. Og det blev jeg faktisk gjort opmærksom på for nogle år siden ved en middag, jeg var til, hvor jeg sad sammen med, hvad der viste sig at være nogle bedsteforældre til nogle børn, som jeg havde været med til at bringe til verden, hvor de sagde til mig, bedstemor sagde, Peter, du skal bare vide, at det er jo, du ændrer jo ikke bare livet for den lille familie. Du har ændret hele vores liv. Hjemme hos os var min mand ved at falde hen. Han var pensioneret, holdt op med at arbejde. Han var ved at falde hen, og pludselig kommer der et lille barnebarn. Han er blevet et helt andet menneske. Så det er en stor vifte af mennesker, som du egentlig glæder, ikke kun parret. Det er rigtigt, men jeg tænker også på, at i dag har vi jo et system, hvor det kan være ganske svært at få lov at adoptere et barn. Omvendt så er der i hvert fald nogen, der mener, at det er meget let for et par at få en fertilitetsbehandling, selvom man måske kan have en formodning om, at det her forældre, kommende forældrepar ikke er i stand til at tage ordentlig vare på barnet. Er det en etisk diskussion, der er interessant? Jamen, jeg synes, det er en rigtig interessant diskussion. Nu, efter alle de år, hvor jeg har haft med barnløse mennesker at gøre, og egentlig også selv prøvet det på min egen krop, så vil jeg sige, at adoption er godt, men jeg har endnu kun mødt ganske, ganske få par, som har valgt adoption som første valg. Det vil sige, at de fleste mennesker vil gå meget, meget, meget langt for at få deres biologiske ophav på den ene eller den anden måde. Og adoption vil for langt de fleste par være alternativ nummer to.
Det er den ene ting. Samtidig synes jeg også, at vi skal være klar over, at, og det har vi jo også set nu med de forhold, som der er for folk, som adopterer, hvor jo meget af det også går ud i økonomi og penge til forskellige folk i det lokale område, hvor man adopterer fra, som jeg ikke synes er etisk, og der har været ligefrem sager om, hvor børn er blevet berøvet og sendt afsted som er til adopteret til udlandet osv. Og vi ved jo også, at det er jo ikke bare idel lykke for mange af de adopterede børn at komme til Danmark. Nogle af de adopterede børn har også en masse problemer. Så jeg vil stadigvæk våge at påstå, at vi som mennesker vil utrolig gerne på den ene eller anden måde have vores gener spredt, således at vi får vores eget biologiske barn. Men hvis ikke det kan lade sig gøre, så vil vi gå til adoption. Du lytter til Supertanker. Mit navn er Hans Plauborg. Jeg sidder her i dag med Peter Humaydan, som er professor på Aarhus Universitet og leder af fertilitetsklinikken på Skive Sygehus. Den undrende fascination, du havde af mulighederne for at hjælpe barnløse par, da du gik ind i det her. Hvordan har den udviklet sig? Er du lige begejstret i dag, som du var dengang, når du hjælper et par med at få opfyldt deres højeste ønske? Ja, det kan jeg svare, at det er jeg 100%. Og uden at være religiøs på nogen måder, på den måde i hvert fald, så må jeg sige, at jeg opfatter det som, at vi, der arbejder med barnløshedsbehandling, vi giver en hjælpende hånd, men vi har bestemt behov for ydre hjælp også, forstået på den måde, at jeg kan selv tit være forundret over, at man rent teknologisk kan gøre det, man kan i dag. Og jeg synes, at det er vigtigt, at man selv bliver forundret, fordi at man ikke bare tager det for givet og synes, at man kan gøre alting. Jeg synes, det er vigtigt, at man prøver på at hjælpe folk til at få børn, men forhåbentlig med så lille brug af teknologi, som man overhovedet kan komme til. Det vil sige, fordi man kan gøre alting, skal man ikke nødvendigvis gøre alting. Man skal prøve på at finde den vej, hvorved man bruger mindst teknologi. Hvorfor egentlig? Jo, fordi vi kan sige, at i dag er fertilitetslæger højt ansete, velanskrevne. Men de ældste børn, som er blevet til ved forskellige former for reagensglansbehandling, blandt andet det, der hedder mikroinjektionsbehandling, altså behandlinger til mænd med dårlig sæd, de drengebørn er jo stadigvæk kun omkring 20 år gamle, og vi behøver jo en langtidsopfølgning af alle børn, som er blevet til ved reagensglasbehandling. Forestil dig, at man tager ægget ud af kroppen, dyrker det uden for kroppen i et antal dage på et tidspunkt, hvor ægget, altså fosterkimet, egentlig er meget, meget følsomt. Og for mig kan man sige, er det vigtigt at vide, at alt det, vi gør nu, ikke har nogen senfølger af, skal man sige, alvorlige senfølger. Og det kan vi jo ikke sige, før vi er kommet 30-40 år længere frem i tiden. Men er det noget, du overvejer nogle gange, om de her mikroinseminationer rent faktisk er etisk forsvarlige? Nej, det er ikke noget, jeg overvejer. Ikke mikroinjektioner, men jeg tænker på, at du ved, der er kommet en hel masse nye teknologier. De vækstmedier, vi bruger til æggene, hvad ved vi om dem? Meget lidt, fordi det er firmaer, som har patentrettigheder på dem, så det ved vi ikke ret meget om. Vi dyrker æggene i længere og længere tid uden for kroppen på et tidspunkt, hvor det er meget følsomt. Altså, og ikke vi, så mener jeg, man internationalt. Og vi er jo så heldige, at det er jo naturen, der i sidste ende skal sige ja tak til et befrugtet æg, et fosterkim. Og hvis ikke det er, som det skal være, jamen så vil naturen selvfølgelig sige nej tak, og så får vi enten ingen graviditet, eller vi får en tidlig spontan abort. Jeg mener bare, det er vigtigt at have det i sit baghoved hele tiden, at det du er sat har til for at gøre, det er for at hjælpe det her par, og ikke skade et ufødt barn. Og derfor så vil jeg gerne bruge teknologien, men jeg vil bruge den med omtanke, og jeg vil prøve på at kun bruge den teknologi, der er nødvendigt for dette par. Du lytter til Supertanker, en podcast fra Aarhus Universitet. Der er jo en vittighed, der lyder, at forskellen på Gud og en læge er, at Gud ved, at han ikke er læge. Når man nu arbejder med livet og livets opståen på en eller anden måde, som du jo gør, hvilket forhold får man så som læge til livet? Altså føler man sig sådan, kan man få den der følelse af, at en ting er, at man gør noget vigtigt, men også lidt
almægtig, eller hvordan ser du på det? Er det provokerende at spørge om? Nej, det synes jeg bestemt ikke. Jeg synes, det er et rigtig, rigtig godt spørgsmål. Jeg kan bare sige dig, jeg har en så dyb respekt for naturen, en så dyb respekt for, hvordan vi mennesker i det hele taget har blevet til. Og derfor føler jeg også, når jeg sidder med fosterkim, altså et æg i et kateter, at det er en nærmest religiøs fornemmelse nogle gange. En stilhed, en erbødighed over for det, man laver. Så det er ikke bare teknisk. Og sådan er det på den stue, hvor man lægger æg tilbage. Der er fred, der er ro, lyset er dækket, dæmpet, og ja, man vil gøre det hele så let og så godt, og så erbødigt som muligt. Så ja, når du spørger mig, nej, jeg føler bestemt ikke, at jeg er Gud. Jeg føler, at jeg måske er Guds medhjælper. Jeg er ligesom et instrument til at komme et stykke videre, end hvad det her par har kunnet selv. Men vi kan under ingen omstændigheder selv. Har du opnået det som forsker, som du ønskede og som du ville? Eller er der mere, du skal nå i løbet af de næste 10 år? Nej, der er forhåbentlig meget med, jeg skal nå. Med forskning er det jo sådan her, som jeg sagde til dig, jeg startede som håndværker, og det synes jeg, man skal. Bagefter blev det til forskning, for man fandt ud af, hvad er det i det her håndværk? Hvor er det, vi kan gå ind og raffinere og ændre? Og det har så frem for alt været de her stimuleringsprotokoller. Det, som vi har ændret internationalt, og som virkelig har slået hårdt igennem nu, og som jeg rejser meget omkring og fortæller, det er de her nye protokoller, vi har lavet, som mindsker risikoen for det, der hedder overstimulering, som er et i bund og grund dødelig komplikation. Vi regner vel med, at der er cirka 15 kvinder om året i bare Europa, der dør af overstimulering, så det er virkelig et problem. Og man kan så sige, under de meget, meget alvorlige, som heldigvis er sjældne, så er der en hel pyramide af kvinder, som har det rigtig, rigtig skidt efter, at de har fået lagt æg tilbage. Der har vi altså udviklet gennem 10 år en protokol, som nu bruges i hele verden. Og det må man sige, det er selvfølgelig en utrolig stor glæde, når man kommer rundt. For man kan spørge sig selv, jamen, hvem hjælper du i den her forbindelse? Vi hjælper selvfølgelig parrene. Vi hjælper kvinden, fordi hun bliver ikke overstimuleret. Hun har lige så gode graviditetschancer. Men vi hjælper også kollegerne derude, som har ligget søvnløse om natten, fordi patienten enten har ringet, eller fordi de har haft rigtig, rigtig syge patienter på intensivafdelinger. Og i sidste ende, så hjælper vi samfundsøkonomien, for de her patienter ikke bliver indlagt. Så det er en bred vifte, men der er hele tiden plads til at raffinere, og vi er nået rigtig, rigtig langt, men vi har stadigvæk idéer til at komme videre.